Det er efterhånden ved at være noget tid siden, vi var på vores tur i Sydafrika, hvor vi var nede og lave frivilligt arbejde. Og nu er det altså tid til, at I også skal se, hvordan den tur foregik, og derfor starter vi med første vlog fra Sydafrika i dag. Vi har allerede postet videoen for vores tur derned, som I kan se på kanalen lige nu, og det vil vi helt klart anbefale jer at se, før I ser den her video. Og ellers håber vi bare, at I vil nyde os med på vores Sydafrika-eventyr. På vej hen til mad. Vores første aftensmad, som vi har sovet over på. Det er lidt ned. Ja, det Glæder mig til at se, hvad der er til aftensmad. Ja. Vi var nede for at bare tage en lur. Vi tog bare lige en lille lur på en times tid. Jeg ikke havde noget som helst at sove. Og så det blev så til 2 timer, og nu ja, det var 17:30, maden var klar. Og nu er den så 6. Men så burde altså komme med der. Ellers slår vi det. Meget hårdt. Det bliver rigtig hurtigt magt med. Fordi at det er jo vinter hernede. Vi sidder lige nu på vores værelse. Vi har fået 2 enkeltmandssenge. Men vi bruger kun den ene. Ja, der er nok plads til, at vi begge 2 kan ligge der. Det har vi i hvert fald testet, det kan vi godt. Ja. Jeg kunne også godt skubbe dem sammen, men de er ikke samme højde. Ja, det bliver sådan lidt akavet at ligge. Der er varme til det under. For det er altså virkelig, da vi vågnede her, vi har lige haft en lur. Det er godt nok koldt. Yes, det er koldt. Sindssygt koldt. Og men det er der også udenfor. Ja, vi har sådan en, det var lidt en sjov en, inde i Doha Lufthavn, der vi i mellemlandet. Hvor vi sad, og vi skulle have noget at spise. Vi bare... Vi sad? Ølser. Så var der den her dame, der sad ved siden af os. Skønt dame. Ja, virkelig. Og vi var sådan lidt, vi var begge 2 sådan omkring hende, at vi har set hende før. Lige pludselig, så hun skulle til at gå, så gik hun hen til os og spurgte hun, om vi var... Hun konstaterede, at vi selvfølgelig var gift. Ja, at vi var gift. Så snakkede vi med hende lidt tid, og vi har godt nok været stressende. Sådan med alt lufthavn og sådan noget. Der har vi, jeg synes, vi har været sygt stresset. Og vi kommer i god tid, men som om lige pludselig er der bare ikke noget tid alligevel. Så ja, det har været rigtig stressende. Og så, da vi så kommer til Johannesborg, så havde vi kun vi fik vores bagage, eller vi landede omkring 10-tiden, og så fik vi vores bagage 20 minutter over, og vi skulle være der inden kl. 11, for at vi kunne blive hentet af dem her på programmet her. Vi skulle have bagage, kaffe til dig, og SIM-kort, så vi kunne have data hernede. Men vi gik over til SIM-kort der, du fik din ordnet først, og det virkede, og så skulle hun tage min. Så lige pludselig, så, da jeg havde fået den nye SIM-kort i mobil, så startede den bare ikke igen. Overhovedet ikke. Man kunne ikke engang tænde noget, der kom ikke noget på skærmen. Man kunne ikke oplade. Man kunne ikke oplade, den kunne ikke noget som helst. Og jeg tænkte bare, fuck, og tiden den er ved at forsvinde fuldstændig, og det var kun få minutter i 11, og vi sætter begge 2 dig ud for at lede efter den bil, vi skulle med herhen til, men du fandt den ikke. Og den var ikke kommet. Den var ikke kommet, ja. Men det fortalte så også, at han har kun lige været der i 5 minutter. Sådan.
Så det har været virkelig heldigt. Men vi panikkede fuldstændig. Jeg kunne ikke lige tanken om, at hvis min mobil ikke skulle virke hernede overhovedet. Men nu virker den, og jeg har fået data hernede. Ja. Alt det har vi ikke lavet så meget i dag hernede, altså på programmet. Vi har fået rundvisning og fået vist alle de store katte. Og det er vildt. Altså sådan, normalt i zoo og sådan noget, hvor der kan man også komme tæt på, men her der er man bare så meget tættere på. Altså der er kun lige et hegn imellem. Og i morgen, der skal vi ud. Ja, i morgen tidlig. Kl. 7:30 skal vi gå med elefanter. Morning walk. Det glæder mig til. Så efter morgenmad, så skal vi så ud og gå med geparder. På deres gåtur. Eventyr. Så nu skal vi... Nej, det skal vi ikke i. Nu skal jeg ud og kigge hans ass i backgammon, inden vi skal sove. Må vi se, hvor vi tænder lyset henne? Og så er jeg vildt dårlig til at forklare. Men det er et ret nemt spil sådan. Kommer det en enemy? Ja, bare kom for sin undskyld. Nej! Så jeg vandt mit første backgammon-spil. Nu vandt jeg rent faktisk. Ja. Det var lidt sjovt, fordi Lærke til sidst, så havde jeg 4 her, og så Lærke, hun havde de her 2, så siger hun så, okay, nu er den home safe. Men hvis jeg slår 2 1, så slår jeg 2 1'er, og så kan jeg få alle mine. Det er fint. Jeg elsker dig. Ja, jeg er lige glad. Jeg vandt over autisten. Har du tænkt dig at sige det lidt højere, så jeg kan høre, at du vandt? Jamen! Spil backgammon? Ja. Og du er også i køleskabet nu. Det var den puttekat. Jeg elsker dig. Tag hovedet ind til der. Lærke, hun har 4 trøjer på. Det er koldt, jeg får. Og man kan bare se på udånd. Ja, der kan man bare se, hvor koldt det er. Det er virkelig koldt. Ja. Hvad er klokken nu? Det er 7:30, ikke? Den er 7:30. 7:30. Klokken er 7:30, og det er tid til vores morgengåtur med de sødeste elefanter i verden. Så er klokken 20 over 10, og det er vores første dag, officielle dag her i Sydafrika. Og vi skulle have gået morgentur med elefanterne, men jeg har lille Patrick, der blev lidt dårlig, så det kunne vi ikke. Men nu har han fået noget mad, og han har det bedre, så nu er vi klar til at være friske på en... Er det en gepard eller leopard? Gepard. Hvad er forskellen? Hvem er hurtig? Geparden er hurtig. Geparden er hurtig, leoparden er... Den er stærk. Den er bare sådan en overall god. Super animal. Ja. Okay, så det er geparderne. Geparden. Så vi skal gå tur. Vi skal faktisk løbe om kampene. Jeg vil vinde. Why are you running? Ja. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Skal vi ind? Ja, det skal jeg. Hvad? Ja, det tror jeg. Nå, og så kommer vi skal op i den der, og så skal geparden ind i den der bil, der kører bagved ham bagved. Jeg vil gerne op i den der. Det skal du også. Morning. Ja. Det her, det er sjovt. Det glæder jeg mig til. Så skal den slagtes.
Lærke, hun var lige ved at falde ned. Nej, jeg prøvede bare at være dramatisk. Jeg gjorde det slet ikke. Altså, der er ikke noget hegn for her til sidst, så accelererede han bare lige første gang, vi skulle køre. Jeg stod og tog et billede af udsigten. Jeg har ikke tid til at lave Instagram lige nu. Ja. Ikke lige nu. Der er elefanter helt om bagved dem. Du går først, og så... Går jeg først? Ja. Opsit, opsit. Ej, er det? Det kan være. Jeg tager det for sjov. Hvis den skulle angribe os, så har vi en pind. Beautiful people, if you can please come over this side. When we're walking, you please watch your steps always. As you can see, you have all those short sticks in your hands. Those are for your own safety. If you feel uncomfortable when the cheetah is very close to you, don't use your hand to push him. Please use a stick. Var det en slange? Der var i hvert fald lidt eller andet deroppe af, som den var bange for. Sygt, en slange skræmmer det. Ja. Altså ikke, at den slange ikke vil skræmme rent, men... Ja. Men så vi ændrer retning. Den gad jeg ikke lide. Jeg filmer bare med en flot film. En kæreste. Det er dejligt. Elsker du? Jeg skal stå. Next time, how about next one? Jeg vil også kun sprunge over 4 gange. Ja, det gjorde du. Next one, please sit in the facing position. Take a seat. Just give me a breath. You can touch him if you want. Er du sikker på, at du er sikker? Skal jeg skynde mig til det? Man kan ikke være med til noget som helst. Jeg får også nogle mavekramper indimellem, og man har bare konstant kvalme, og man har bare sådan hele tiden lidt dårligt, og så er det bare konstant, så man ikke føler, at man kan lave noget som helst. Det var også et sats, så til mig ud til den der Gepard go-tur der. Det gik godt de første 20 minutter ish. Og så begyndte jeg bare at få det dårligt og blive svimmel, og så jeg blev kørt tilbage igen. Hey. Nej, de er nede og få løver nu. Ja. Det tror jeg ikke, de skulle først ned og prepare the food. Vi har heldigvis 3 uger hernede. Der er masser af tidspunkter, de skal fodre os og sådan noget, men de bliver kun fodret 2 gange om ugen. Er det ikke 1? Nej, 2 gange om ugen. Der tænker man sådan lidt med det samme, at det ikke er for lidt. Sådan at Ja, det tror jeg også. Men de har et rigtig langsomt stofskifte. Det er også derfor, at de bare ligger, jeg tror de ligger og sover 20 timer i døgn. 2 gange om ugen, så vi får det stadig oplevet 5 gange. Hvis jeg falder ned ad trapperne lige lidt, så kom. Du sidder lige og strikker? Nå, okay. Ja. Der er en kat, der gerne vil have noget mad her.
Nå, mikroen virker ikke. Hvad gør du? Jeg tager en kaffe med, og så kan jeg købe vand kaffe. Åh ja. Hej, Mimi. Hej, Wills. Hej, Sune. Også hej til dig. Mr. Loverpains. Og hej, Falco. Det er så mærkeligt, det her lys. Ja, det er virkelig flot. Altså, ja, mit hoved er der findes det her ikke. Oh my god. Og jeg er klar til at vinde for 3. gang i aften. Ej, gør man? du er den største løgner. Hvad siger du til mig? Kaldte du mig lige en løgn? Det er fordi, du... Bare fordi du taber. Jeg tager ikke. Okay. Er du klar? Ja. Godmorgen alle sammen her fra den her gård. Hvad hedder det? Glen Afric. Glen Afric. Hi. Today we're going to clean out the elephants, and we already did. So now we're gonna head up to the breakfast. Follow me. And on the right hand you see horses, and on the more right hand you see a Wolfsvik. And then on this hand right here you see Struss. And then follow me. Follow me. Follow me. Okay, I follow you. Yeah, it's a long hike through the jungle. And you can see the horses. Oh, zoom in on the horses. Oh yes. Yes. And then follow me. That's some poop. I don't know which poop it is. We're gonna find out later today. Come on, Bear Grylls. That's me. This is very hard. But I'm not weak. I was about to fall, but I didn't, so it's okay. And here in the wild, we survived without any food or water, except for this. We can have this. That's coffee. We just need some water. We're gonna find water now. We're just gonna blow on it, like, and then it will boil on its own. And I forgot everyone here can understand what I'm saying when I'm talking bad English. And if you're very quiet up here, you can maybe see some lizards wandering around in the grass. I need a break. Okay, I'm ready again. And here you can only get it if you have special key, and I have special key. Ooh! Hi, Mom. We don't have time. If you don't eat fast, you don't eat. We're in a hurry. I'm gonna die. Very long trip through the jungle. Hang on, guys. You're doing so good. And I had a little kiss. Little kiss. Okay, good. Let's go. I will be very quiet. Because or else you will die. What's the floor up here? See? Wild animals keep here. Vi har lige været nede i elefanthuset og mudet ud, hedder det? Ja. Og gjort rent. Så det tror jeg lugtede. Det gjorde det. Er du sikker? Der er du lidt heldig. Ja. Og der var en, der mængde kaffe. Vi kunne virkelig godt bruge de her noget appelsinjuice eller sådan noget. Ja, det kunne jeg også godt. Ja, men de har kun sådan noget mango noget. Ja. Pineapple. Passionsfrugt. Hvad? Passionsfrugt? Passionsfrugt. Det vi har smag. Jeg tror, det er koldt. Det er det ikke. Tak. Der er mange. Ja. Nå, den lille unge. Derhen. Der er mange. Filmer du? Ja.
Kan man se? Nej, ikke så meget. Ej, hvor er det så. Ej, nej. Ej, hvor er det så. Skat. Fuck, hvor er det så. Skal vi så, vi bliver angrebet af aber. Jeg elsker aber. Det er så sødt. Men jeg kan godt se, hvad de mener med, at det er godt, at vi lukker dørene. Ja. De skal ikke spise min myslibar. Vi skal ned og hente min store lidt. Så vi kan få nogle gode. Ja, omyslebar. Der kan jeg ikke få noget at spise. Nej, flot lille fugl. Det ligner sådan en due, bare på steroider eller sådan noget. Ja. Sådan. Så vlogger vi bare sådan her resten af dagen nu. Ja, nej, det kommer ikke til at ske.